Hallo. Hold kæft, så skrider jeg. Hør her, jeg synes heller, vi skulle tale lidt om det her. Jeg har sgu lovet Susan, at... Sgu da skide hyggeligt. Ja, må ikke. De forstår sgu at indrette sig, de er sociale skiderikker. Er det løgn, hvad jeg spørger om? Måske skulle man prøve at smage på varerne. Du der, stik mig en bajer. Fan, din lille tyrkelort. Det er jo ikke nogen bajer. Skal du snyde mig? Det er den eneste slags øl, vi har. Prøv at smage. Den er slet ikke så skidt. Den er slet ikke så skidt. Føj for sat. Hvad fanden er det for noget tyrkerpis, du brækker mig på? Skal du forgive mig din lille fejlfar? Nej. Må ikke du skulle se at hoppe hjem til banantræet? Hvad om I selv gjorde det samme? Hvad var det? Hørte jeg noget? Jeg spurgte dig om noget. Nu sidder hun sgu og flæber. Hullet bliver helt vådt. Hør nu her, der er jo ingen grund til at overfalde en fredelig dame, som ikke har gjort dig noget. Overfaldet? Jeg har sgu da lige givet hende min sidste bajer. Du behøver da ikke at slå hende. Jeg må give dig lov til at sige du til mig. Hvad? Er du døv? Hvad er det, han siger? Det er et underligt sprog, han taler. Er det dig, der har lært ham at tale sådan? Nå, skal han jo bare hjælpes lidt. Kan I se? Han kan jo godt, når bare man hjælper ham. Måske skulle vi hjælpe ham lidt mere. Hør her, skulle du ikke lige holde op med det her? Vi må da kunne snakke om det. Vi er jo ikke ude på at genere nogen. Hvad er det? Hvad glor du på? Han er sgu gået i koma. Han er helt væk. Søde lille dreng.
Tak for i dag. Vi kommer igen en anden gang. I er sgu så sjove at lege med.